Se for dit indre blik et skovbryn, som ligger lige op ad en strand. Dagen er ved at gry. Solen nærmer sig horisonten, og nattehimlen bliver lysere og lysere. Du kan fornemme skovens stilhed og lyden af fuglene, der har været vågne lige siden det første dagslys brød frem. Gå langsomt ned mod strandbredden og kig ud over vandet. Oplev, hvordan den gul-orange sol langsomt bevæger sig op over horisonten. Luften omkring dig er klar og frisk.